Ud af denne her badebro i Lundeborg, der går vinterbaderne om morgenen klokken 8 ud. De skifter tøj over i det hus, der ligger derovre, gåsehud. Og her står et par kvinder, som kan fortælle en smule om det. Jeg kan præsentere jer. Du hedder? Jeg hedder Helle. Ja, Helle. Ja. Ja, hvad kan jeg sige? Altså, jeg kom til Lundeborg, og så var jeg var vinterbader i forvejen. Ja. Og, ja, så startede jeg med at gå i vandet her om vinteren. Ja. Der var ikke nogen badebro. Det var ud fra, ud fra stranden. Ja. Og stranden, det var hernede et sted, ja, på Lundeborg. Ja, og så var der, ja, de her kvinder, der dukkede op og sagde, nej, det kunne de også godt tænke sig. Ja. Ja, så vi startede sådan, at vi går til gymnastik. Ja. Og så efter gymnastikken, så var vi i vandet, og så tænkte vi, at vi går starte ind til efterårsferien. Mm-hmm. Ja. Det også. Ja. Og så kom Helle, så sagde du, nej, bliv du ved. Så sagde du, hvis du bliver, nej, ja, hvis du bliver, den 21. december, hvis vi, hvis vi holdt ved. Ja. Og vi var nysgerrige efter at se, hvordan Helle boede. Så ja. Så de blev nødt til at blive ved. Ja. Og så da vi så har fået kaffe hos dig, så sagde vi, når vi kunne bade den 21. december, kunne vi også bade i januar. Ja. Og så fortsatte. Ja. Og hvornår var det her? Og jeg skal lige sige, det her der var Lene, og du bor her i Lundeborg, Lene. Ja. Ja. Og du holder til? Ja, jeg bor i Dragør. Du bor i Dragør. Og hvor jeg også er vinterbader. Der var jeg faktisk startet over, fordi der er sådan en rigtig badeanstalt og en klub og sådan nogle ting der, ikke? Ja. Og det her, det er 10 år siden. Kan man... Ja. 8 år. Ja, 10 år siden er det, ja, tror jeg. Ja. Ja. Og så er ligesom flere og flere, der hægtede sig på, ikke? Jo. Fantastisk. Og så mødes I hver morgen her kl. 8. I har ikke altid haft det der flotte hus, som jeg skal filme lidt senere? Ja, det er meget primitivt. 3 år siden, og toiletbygningen, den kom sidste år. Ja, ja. Så, og lige i starten, der tænkte jeg, ej, nu bliver jeg nødt til at ringe over, altså, når det blev altså, rigtig koldt og vinter. Har I været i? Fordi du havde... Nu er jeg så nysgerrig lidt. Ja. Hvad er din bevæggrund for at være nysgerrig? Nej, hvad er din bevæggrund for at motivere andre til at bryde lidt af det der komfortzonen? Jamen, det er jo fordi, at jeg var startet et andet sted end her, hvor at jeg ligesom vidste det der sociale i det, kan man sige, ikke? Ja. At man mødes hver dag, og altså, det er sådan meget uforpligtende på en eller anden måde, og, men altså, der er jo meget socialt i det. Ja, det er det. Også, og jeg, altså, man bliver glad. Ja. Bare se her. Ja, jeg kan jo godt stille mig bag og være her og så vise, at det er jo i virkeligheden det dernede, vi skal se, hvis vi skal. Ja. Det andet var bare... Jeg har ligesom prøvet det før, vidste, hvad det drejede sig om. Og ja. Jeg synes, det er en fed måde at møde andre mennesker på. Ja. Jeg har da mødt nogle af de mest søde, spændende mennesker i mit liv på den måde. Både her og der. Ja. Og, ja. Er du en af dem, der bader, eller er du en af dem, der tager et par få svømmetag, eller hvad gør du? Jeg ser, jeg fik solen lidt. Der kan man jo ikke rigtig tage svømmetag. Nej. Det er alt for koldt jo. Ja. Hvad er du bange for, der sker, hvis man tager svømmetag om vinteren? Jamen, jeg er ikke bange for noget som helst. Jamen, altså, det er bare for koldt. For det, dig? Det er ned og op. Ved du godt, at der findes et verdensmesterskab i issvømning, og at man faktisk er mennesker fra hele verden, der konkurrerer i en... Ja, det ved jeg godt. Ja. Men man skal jo gøre, hvad man har lyst til, hvad man føler for. Altså, man skal ikke føle sig presset, når det er så koldt. Det er vigtigt, at man ligesom... Ja. Lige så snart det bliver lidt varmere, så svømmer jeg rigtig meget. Så svømmer du. Ja, svømmer vi. Ja, vi svømmer rundt og rundt, lige så snart man kan. Det, ikke? Ja. Men det kan jeg altså ikke her om vinteren. Nej. Nå, men det vigtige er jo bare også, at med den her video lige at fortælle, hvad det er, der foregår ude i de forskellige steder. Og det her, det er en del af historien i Lundeborg. At de faktisk hopper i vandet hele året og har gjort det nu i 10 år, ikke også? Var det sådan? Jo. Ja. Og for 3 år siden har fået et lille hus, som vi vil kigge nærmere på. Tusind tak, fordi I sådan lige vil være med og fortælle det. Tak for det.